Hej YouTube. Og YouTube. Jeg spiller med Magnus Lind og Bertram. Det er de Lille, to, jeg hænger på stedet. Kan du se mig? det Jeg er de hænger. to, der larmer nu, fordi de er nede i den der Lol. bane dernede. Som I kan se, Lille, det er okay, jeg er stadig i live. Jeg hænger op på stedet. overlevelsesbane. Nej. Så Lol. Jeg går ned på beachen igen. Eller hvis der var nogen beach. Ja, hvis der var nogen. Det ligner huset, det falder bagover. Gør det? Ja. Ja. Jeg skal nok have et surfbræt. Wow, de har hælling mure. Fuck, hvor vildt. Og jeg smider Bertrams link. Eller kanal ned i Og så, beskrivelsen. ja, Gør det, ellers dræber jeg ham. vi Ingen skal ned på den strand, som ikke er der længere. Nej, Mike. Det gør han, ellers så dræber jeg ham. Ingen trusler. Ingen trusler. Yay! Wow. Fuck me as Google. Jeg hader det. Der er nogen nede på min skole i går, der går med sådan, fuck me as Google. Sådan tror jeg, der står fuck me as Google. Lol. Og det er Google. der er ikke nogen, der må skubbe mig lige nu. Og det er det Bertram. Det er mig. Hvad med mig? Hvad med mig? Jeg er den seje her. Her. Hey, ham er han wannabe dig, han er 5 til sidst. Wannabe. Må Hvad man nu, hvis ikke? han, hvad nu hvis han havde gjort det først? Ja, okay. Og jeg Ja, står over lige- til min campingcamp. Yeah. Jeg Det var står- her, det var sjovt. Ja. Jeg skal sommer sidde på den Ja, her. jeg skal sidde her. Jeg skal sidde her. Chilling. Mike, hej. Hvor? Hvad over til mig? Er der en Chiller. til? Ej, jeg vil have min egen. Jeg skal Chiller. sidde den. Jeg skal sommer sidde ved den. Jeg skal Ja. så meget bare. Hej, Bertram. Jeg gæt på, der kommer lyn. Come on, get me. Yeah. Ej, jeg er nået til de steder, hvor der er to senge. Kom Mike, det er herovre. Kom. Jeg skal ind og... Nå, okay. Nå, jeg er inde i en køjen. Wow! Wow. Tornado! Ah! Hvad? Er der tornado? Okay, Wow! så jeg skal sommer i det jeg hus sidder her. bare og slapper af. Ja, det gør jeg også. Okay, jeg skal ikke ind i det hus her. Altså, ikke panik. Bare sæt jer ned i en stol. Bare, og hvis, Ja. God hvis idé. der kommer Ingen lyn panik. lige ned, smask jeg skal I bare skrige og råbe, mor, jeg elsker jer. Eller, jeg elsker dig. Jeg elsker jer, mor. Wow, der var jeg lige sådan tag. Jeg elsker jer mødre. Der røg et hoved ned foran mig. Der røg et hoved. Prøv at se det der tårn der. Wow, det bliver bare splittet af. Og det er jeg op på. Ja. Ja. Ja, jeg overlevede, tror jeg. Jeg går op på tårnet. Se, Jeg skal overlevede, ikke? Jeg overlevede sgu da af. Lol, der er ikke ret meget tilbage, mand. Okay, Wow, ja, okay, jeg kan se, jeg ikke Au. Jeg blev Ved du? syg. Og jeg landede den der på stien. Wow, der er kun bagenden af den, jeg sad ved tilbage. Man, nu kommer orkanen herovre, gør den ikke? Fuck. Hej Bertram. Hej Jeg Bertram. kan virkelig ikke Hvad lide er det der? her, mand. Det faldt ned. Jeg er stadig levende, Står du op på tårnet? Ja, jeg står lige her. Wow. Nej. Jeg får ind i orkanen. Okay. Rolig nu. Altså, Magnus. Prøv at se. Mit hoved, det kommer snart op. Bye! Baby. Det røg op. Wee. Det var lidt sur. Lol, han stod i spawn, ikke også? Ja, når man kommer ned, ikke også? Han står stadig der, han er stadig levende. Lol. Lol. Altså, jeg er Okay, Bertram, hop ud over, så filmer jeg det, Bertram. Hvad? Okay, hop ud over, prøv at se mit hoved, YouTube. Duk. Ui. Ui! Hvor var han så ud af? Plus den samme, faktisk. Det er fordi jeg er awesome, det er fordi jeg er rapper. Du skal også lige filme, når jeg gør det, Mike, okay? Ja. Rapper, det kan du godt være, men Klar, også... Mike. Bye, noobs! Awesome. Kommer lidt. Linus, de fløj 5 højt op. Jeg rører op til himlen! Jamen, du har ikke været god. Så rører jeg op til Gud. Du har været god. Jamen, så... Jamen, så rører jeg op til helvede. Bertram, sådan her. Jeg fløj op til Gud. Jamen, der må du ikke være, men jeg fløj ned til helvede. Så fløj jeg ned til Ja, helvede. hvem? Ja, den er god. Jeg skal så have været på ved den. Samme. Der er en, der døde. Han kom ikke med. Nu. Jeg skal...
Jeg skal op på Vippen. vippen. Hjælp den til et bug. Okay, der kommer lyn. Der kommer lyn, eller hvad det andet Nej, er. der kommer ild. Ild. Åh! Au! Der faldt lidt. Det er fandme tæt på. Det er møgunger. Yay. Godzilla. Godzilla. Nå, vi ses i næste episode, YouTube. Au. Ja, vi ses i næste episode. Ja, Bye bye. bye.